Hej idioter, og velkommen til en ny video her på kanalen. Det bliver stadiontur-agtigt i dag. Vi skal ind og se to kampe. Jeg skal ind og se to kampe. Jeg skal ind og se Viborg mod FC Midtjylland i dag. Det er jo sådan et midtjysk derby. Og i morgen, der er der altså AGF mod Randers. Der er det altså, det kan man må sige, Kronjyllands derby. Men nok et andet midtjysk derby. Og I får altså lov til at se begge kampe, stemning og alt det der i den her video. Men først skal vi altså lige ind og aflevere to pakker. Af nogle af jer, som har været inde og købe noget på fodboldjoner.dk, så gå lige ind og gør det. Gå lige ind og tjek det ud, venner. Det vil fandme være nice. Men jeg tænker bare, at vi skal stille roligt i gang med videoen. Jeg skal ned mod tog, og så skal jeg til Hobro, hvor jeg så skal køre videre til Viborg. Vi er kommet frem til stadion, og Danny, min kammerat, han vil ikke helt være med på videoen nu, men vi skal nok få ham lidt senere. Vi har fået billetterne, vi skal ind lige der, og jeg har fået at vide, at det er Hadets kamp. Midtjysk derby, og jeg har aldrig været inde og se Viborg før. I hvert fald ikke siden de spillede langt ned i divisionerne. Så det skal nok blive spændende det her. Vi skal selv ind og se østjysk derby i morgen. Der fik vi så sagt, at det var midtjysk. Det er det ikke helt. Men det bliver spændende. Vi går ind nu. Jeg skal selvfølgelig nok få alle stemninger at se. Jeg har fået at vide, at der skulle ske noget vanvittigt i 70. minut. Jeg skulle glæde mig. Så det skal jeg selvfølgelig nok prøve at få på kamera. Hvis I ikke allerede gør det, så husk lige like og subscribe. Og så lad os komme ind og se, hvor vi skal sidde. Jeg er kommet ind med min billet, men min kammerat Danny, hans billet sagde de, at den allerede var blevet brugt, og det er den jo ikke. Vi har lige fået den, men banen er lige der. Ja, vi går rundt om stadion, fordi vi kunne finde indgangen, og det er ikke det pæneste stadion udefra, men jeg er helt sikker på, at det bliver meget bedre, lige snart vi kommer ind. Og så lige for at gøre det en gang for alle, så I behøver at skrive det i kommentarfeltet, det er det ikke en del af den her stadiontur, hvor vi går rundt og besøger alle Superliga-stadions. Det er det bare en helt normal stadiontur, kampdagsvlog. Så der skal nok komme en lidt mere detaljeret anmeldelse af stemningen og maden og alt det der, lige så snart Johanna er med. Fordi det kommer altså til at være Johanna og jeg, der tager rundt sammen. Men jeg giver nok det, lige når jeg har fundet ud af, om Danny kan komme med ind, eller hvordan er det. Vi har fundet vores pladser. Danny er kommet ind, og vi sidder på, hvad der normalvis er udebaneafsnittet. Men der er jo ikke udebanefans i dag. Det er først i morgen, den 1. august. Midtjyllandsspillerne er i gang med at varme op der. Der er masser fra Viborg, hvor derovre Viborgs fan-ultras-gruppe, som dernede, som har stået og lavet stemning i al den tid, vi går rundt om stadion. Og jeg har fået at vide, at der skulle ske noget spændende omkring 70. minut, så der skal jeg selvfølgelig nok være klar til at opdatere herinde på video. Og ellers så regner jeg med, at der kommer til at være god stemning, der skal være udsolgt. Og jeg tænker også, at jeg skal ned og have en lille stadionplads på stadionplatte på et eller andet tidspunkt, fordi jeg har ikke fået noget at spise i dag. Så der skal nok komme en lille rating. Det er ikke en rigtig rating, men en lille rating, når vi kommer så langt. Vi har fået en lille stadionplatte. Den var ret fin. Den var faktisk overraskende god, men der kommer en længere uddybelse af det, når vi kommer tilbage næste gang. Til gengæld, Danny, der bliver kampen 3-1 til Viborg. 3-1 til jer 3-2. Også til Viborg. Jeg tror, fanden det gør det. Midtjylland er et bedre hold på papiret, men Viborg har ikke noget at tabe. Spændende at se. I hvert fald, kampen går i gang lige om lidt. Der er spillet næsten 12 minutter, og det er altså klart Midtjylland, der er kommet bedst ud. Haft en par kæmpe chance indtil videre, hvor måske sige, vi var en lille smule heldig. Men stemningen er altså ret god. Det er ikke kun nede på de hardcore fans. Dem, der er stemning hos, der er altså også stemning på resten af tribunerne. De klapper og de synger, det synes jeg. 29 minutter spillet, og stadig 0-0. Viborg er kommet en del bedre med i spillet, og de har også haft et par chancer nu. Så god kamp indtil. Den står 0-0 i pausen, og der er altså langt til de her 4-5 mål, som vi snakkede om. Danny sagde 3-1, og jeg sagde 3-2. Der er langt til dem. Jeg synes umiddelbart, det er Midtjylland, der har siddet bevis på det, og haft de største chancer, selvom vi bruger også de gode takter. Men jeg tror, vi kan blive enige om, at der skal mere gang i den anden halvleg, og det skal have nogle mål. Fordi ellers så er der ikke meget hædeskamp over det her. Der har været én situation inde på midten, hvor Paulinho han dummer sig for Midtjylland. Og der er en lille smule tumult. Ellers er der ikke rigtig noget hædeskamp over det her. Men vi glæder os til kampen går i gang igen. Imens Viborg-fansene har godt i gang i noget tifo og noget pyro dernede, så kommer FC Midtjylland som 1-0.
tror umiddelbart, det var Evander, der sparkede den ind efter 70 minutter. Små 5 minutter senere, så er det altså Dreyer, der gør det til 2-0. Det er primært Midtjylland, der har stået på det her. Viborg har haft et par gode chancer, men jeg synes, det er klart Midtjylland, der har været bedst. Og også haft de største chancer igennem kampen. 2-0 til Midtjylland efter 77. Kampen er slut her i Viborg, og den slutter 2-0 til Midtjylland. Jeg synes, Midtjylland var bedst igennem kampen, men jeg synes altså alligevel, der skal være ros til Viborgs fans. Der var godt gang i den igennem hele kampen, både nede for alle de hardcore fans, og faktisk også for resten af fansene på stadion. Jeg savner udbanefans, så det håber jeg, altså, der kommer i morgen, og AGF spiller mod Randers, som vi også kommer ind og se, og det kommer altså lige om et øjeblik. Klipper til i morgen, hvor der forhåbentlig er mere gang i. Jeg er kommet frem til Aarhus og Sears Park, der er bag mig. Jeg skal se dem sammen med de tosser, der står der. Og vi har fået lidt is, der bliver det gratis is ud. Det er rigtig nice. Og ellers så skal vi bare finde nogle pladser. Der er allerede en del flere mennesker omkring Sears Park, end der var i går. Så jeg tænker stemningen, dem der vil. Og jeg har også set et par Randers fans. Så jeg håber, der kommer god stemning, både for away og på hjemmebane. Og så håber jeg, at vi får en vanvittig kamp i dag. Jeg tænker, at jeg opdaterer lige snart, vi kommer ind. Og vi har fundet vores plads, og der er forhåbentlig andet verdensklasse. Vi er kommet ind på plads, og vores prediction i går gik jo ikke super godt. Men nu er vi 4 til at predict i dag, og jeg kan komme med det selv. Så Randers vinder 3-1. Altså nok ikke sige for højt. Hvad siger du, Danny? 1-0 til Randers. Hvad siger vi, Sebastian? 2-1 AGF. Niklas? 2-0 til Randers. Så det er en blandet landhandel i dag, men vi er i hvert fald kommet godt i gang, og der er god stemning, både for AGF og for Randers. Cirka 20 minutter spillet. Begge hold er kommet ret fint ned. De er for primært kommet kontra og så videre, og umiddelbart Randers har haft de største chancer, men det er altså en helt anden kamp i dag, end det var i går. Og stemningen er også lidt noget andet. Der er en del flere på stadion, og det er dejligt. Selvom der ikke er mange Randers fans, så man kan høre dem. Jeg tror, man kommer til at kunne høre dem, hvis de scorer. Hvilket er nok af det, jeg har savnet mest ved dansk fodbold på stadion. Men god kamp indtil videre. Cirka 20 minutter spiller, og jeg tror, det er Tosin Gehente, der gør det til 1-0 til Randers. Et rigtig flot mål. En dybdebold, og så tager han den ned med brystet og lopper den hen over Jesper Hansen. Lige umiddelbart, så ligner det skulderen, og det er altså et rigtig flot mål. 1-0 til Randers. Og dejligt at høre, at der ikke er helt stille på stadion og udholdet score. Det er sgu dejligt. Men selvom G er på bagud, så er der stadig god stemning op fra ultrasene her i Aarhus. Jeg tænker, at I lige får en lille kig af det. Hvis I var i tvivl på det, I lige så kommer AGF kommer på 1-1. Flot mål, starter over venstre siden. Og så er det den nye AGF-angriber. Jeg kan ikke se på, hvad han hedder. Kumanovski måske. Han gør det til 1-1 på et sweaty goal. Men det flot var det. I hvert fald i hånden. 1-1 med AGF. Jeg har absolut ingen idé om, hvem det var. Men Randers, det går til 2-1. Mathias Greve, kan jeg høre bagved, går til 2-1 efter 54 minutter. Der er gang i den her kamp, og god stemning for Randers fansene. Selvom de sidder lidt langt væk, så er det samme fornøjelse. Cirka 10 minutter tilbage. AGF fans er ikke helt tilfredse med dommeren. Men der er stadig god stemning på lægterne. AGF fans gør det som altid godt, og det er dejligt. Man kan høre Randers fans næsten igennem hele kampen. Selvom de ikke er mange, så synger de, og det er en fornøjelse. Jeg synes, det er tydeligt at se, at AGF mangler Patrick Mortensen. De bliver ved med at spille på indlæg igennem hele kampen, og ham den nye angriber, der scorer godt nok.
Han er ikke den højeste i verden. Han i bud af, at han er nogen, der starter 80'erne, og det er altså ikke nok, når man skal op og hen mod en piercing og blandt andet, som er utrolig høj. Så virkelig må man tage tingene lidt forkert fra GF's side af, men det bliver godt, når lige snart de får Patrick Morten tilbage. Det er ikke tillægstiden. 6 minutter. Jeg kan ikke lide 6 minutter med en hold. 6 minutter lagt til. GF-fansen, de er ikke helt så fanset med Randers spiller lige nu. De synes, de falder lidt, og ikke helt først med dommeren, fordi de synes, de dæmmer imod GF. Jeg vil også måske give dem lidt ret i nogle tilfælde, men det er faktisk over Ole, han har gjort det ret fint i dag. Men spændende at se, hvor lang tid der nu bliver lagt til ekstra i de 6 minutter. Randers ender med at vinde 2-1, og jeg synes egentlig, det var ret fortjent. De var bedre på dagen, synes jeg. Stadig man kan se AGF. Det er lidt mærket efter den her Larne-episode, hvor de røg ud af Europa. Men tusind tak, fordi I har set med. 2 kampe. Der var mere stemning ved den ene end ved den anden. Der var også udefans ved den i dag. Men jeg synes altså, det var 2 gode kampe og 2 rivalopgør, 2 derbys. Tusind tak, fordi I har set med. Der kommer en ny video igen i morgen. Der kom ikke nogen video i går, men til gengæld kommer der en video i morgen. Tak, fordi I har fulgt med. Husk like, subscribe. Så ses jeg tilbage i næste video. Okay, you can.